Ja, kom ind. Goddag. Goddag. Hvad kan jeg hjælpe med? Jeg kunne godt tænke mig at melde mig ind i ældresagen. Ja, værsgo at sidde ned. Ja. Så skal jeg bede dig om at udfylde en indmeldelsesblanket. Den ser du heromme bagpå, og den sender du så afsted ind til ældresagens hovedkontor. Og så vil du efterfølgende modtage et medlemskort og et indbetalingsgivekort. Ja, det lyder godt. Så den tager du med hjem. Ja. 2 gange om året, januar og juni, udsender vi den her information for lokalområdet, altså for Tostrup, Høje Tostrup. Ja. Og der kan du se forskellige arrangementer, vi har. Og der er kurser, og der er foredrag. Okay. Så den er du velkommen til at tage med. Ja. Så kommer der jo altså så en ny i juni måned. Ikke? Ja, Altså, okay. Ja. Der er også noget med, at I har nogle aktiviteter, Ja. man kan det er korrekt. tilmelde sig. Ja, du har mulighed for at involvere dig i forskellige aktiviteter som frivillig. Ja. Er der noget specielt, du kunne være interesseret i? Jeg kunne godt måske hospitalsven havde tændt lidt på, fordi at jeg er uddannet sygeplejerske, så det synes jeg kunne. Er du interesseret i at få nogle brochurer med hjem? Ja, Vi har flere forskellige aktiviteter. Vi har dem derovre på væggen. Og du vil gerne høre lidt om, hvad ældresagen i Høje Tostrup de beskæftiger sig med. Ja. Vi har jo forskellige pjecer hængende her på tavlen, og det kan der være, der er et eller andet, der gerne vil interessere dig. Ja. Vi har blandt andet den med at kan blive frivillig motionsven. Ja. Ja, jeg hedder Vibeke Bigum, og jeg er frivillig i ældresagen. Og jeg startede noget, der hedder Motionsvenner op i 2009. Der har vi fået nogle flere frivillige til at gå ud og lave hjemmemotion med de mindre mobile ældre her i kommunen. Og vi har også i 2010 startet et hold op på Gasværksvej. Og for nuværende er vi ved at prøve, om vi kan lave et hold mere over i Vesterparken. Også frivillige, vi går ud til de ældre. Vi bliver kontaktet enten af kommunen, eller genoptræningscentret, eller af børnene, eller af den ældre selv. Og så er det som regel sådan, at jeg som frivillig går ud og tager en snak med de ældre, og laver nogle notater, og hvad har den ældre lavet i sit liv, og danner mig et indtryk om, hvad den ældre kan, og spørger også ind til, hvad har den ældre af skavanker. Det er sådan hele tiden, at motionen, det er jo bare almindelig motion, vi laver, og det er jo tilpasset den ældres formåen. Og vi går ture, når det er godt vejr, og vi laver motion, når det er dårligt vejr. Sæt os ud på stolen, siger du. Ja. Og husk at rette dig op. Og vi strækker armene opad. Kigger efter armene. Og lad hovedet falde ned på brystet. Vi strækker op igen. Og kører den anden vej rundt. Så tager vi og kaster op i luften. Ja, og nu kaster vi til hinanden. Det var så lidt om vores motionsvenner. Så har vi også lidt om den hjælpende hånd. Ja, den hjælpende hånd er jo, som navnet siger, en mulighed for, at man kan hjælpe med småting. Små problemer, som opstår i hverdagen. Det kunne være en krog i badeværelset, som er faldet ned, men som skal gerne sættes op igen. Eller en persienne, der har sat sig fast. Eller man får et nyt oldebarn, som skal fotografiet skal hænges op på familievæggen. Og det kan være, at man skal have flyttet nogen rundt, og så skal have slået nogle nye søm i. Sådan nogle småting, som man løber ind i hverdagen, og som man alligevel ikke sender bud efter en håndværker for at få lavet, men som man skal nok ikke selv kan lave. Og så er det jo rart, at der er nogle frivillige inden for
Ældresagen, som siger, jamen vi vil godt hjælpe rundt omkring. Så det er et spørgsmål om at ringe til mig, så sørger jeg for at koordinere sådan nogle henvendelser. Det var lidt om den hjælpende hånd. Så har vi IT-gruppen, der hjælper med PC'er. Det her, når jeg besøger Jytte privat, så er det den del af den hjælpende hånd, som hedder IT-hjælpere. Men når det drejer sig om IT, så har vi har hele 26 frivillige her i kommunen, som hjælper til med IT. Og det vi mest gør, det er altså, vi har vores computerstuer. Det var Fritz Ole Jensenius, der begyndte hernede i Flyng på Flyng skole. Og det har så udviklet sig, så vi har en computerstue i Torstorp, på Torstorp skole. Og her fra i år har vi også en på Torstorp bibliotek. Og det vil sige, at vi har 26 hjælpere, og der kommer vel 50-60 om ugen på besøg i de der computerstuer og får hjælp. Mange af dem har deres egen bærbare med, og det er rigtig godt, at de kan få hjælp på deres egen, så det ikke er på en fremmed computer, de skal sidde og lære det. Og det synes vi fungerer rigtig godt. Jytte, du har et problem med din computer. Hvad siger du, det er? Det har jeg. Når jeg har næsten lige fået en ny computer. Ja, en flot den, ja, den er jeg da også glad for. Og den laver nogle problemer med A, Ø og Å. Ja, de danske karakterer, det kan jeg godt se. Ja. Der, ja. Og så prøv at gå ned i den her indstillinger. Der, ja. Og så skulle du over vælge e-mail, den øverste af den, tror jeg det er. Hvis jeg husker ret. Og der er en, der hedder læsning. Det er nummer 2 fane der. Ja. Og internationale indstillinger. Og se, hvad den siger. Ja, der skulle du fjerne det flueben deroppe. Og så sige OK. Og det var IT-gruppen. Så har vi billedmalerskolen. Altså det foregår på den måde, at eleverne de får en start, som de selvfølgelig betaler for. De betaler ikke noget for undervisningen eller for at gå her. Det er frivilligt arbejde, ligesom alt det andet, der er i ældresagen. Og de betaler så for sådan en startpakke med materialer, pensler og spartler og ting og sager. Og der er også farver i og den slags. Så får de en startpakke med nogle lærreder, og derudover så får de adgang til at bruge fælles materialer, når de er i billedmalerskolen. Og som vi hele tiden holder ajour med at følge op med nye farver og nye ting og sager, effekter og sådan noget. Folk de lærer jo at lave dybde i billederne, de lærer at lave perspektiv, og vi tager på kunstudstillinger, det gør vi i hver sæson, forår og efterår, der tager vi på Arken og bliver undervist derude en hel eftermiddag. Det var lidt om billedmalerskolen. Så har vi en pjece her, hvor man kan være spiseven. Ja, det her det drejer sig om projekt Spisevenner. Det startede for cirka 1,5 år siden, og nu er vi oppe på det antal personer, som kommunen giver os økonomisk støtte til sig der. Og der var noget at stå op til, og de glædede sig til besøgende, og de sprang ikke nogen måltider over. Og det er jo sådan set noget af det, der er det primære ved det her projekt. Ja, det tror du. Ja, grunden til, at jeg sætter her og spiser sammen med Werner, det er jo fordi, at da jeg blev besøgsven med Werner, der kom man jo så, den kom jo varm ind ad døren, og han ville ikke spise med det samme, og det var ikke før jeg var gået, og det kan jeg ikke være med til. Så fandt jeg ud af, om ikke vi kunne gøre på en anden måde, så kontaktede jeg min kontaktperson, og vedkommende sagde til mig, det finder vi ud af, og nu sætter vi her og spiser sammen. Jamen, det siger meget, at vi kom ind på det der med at ikke alene være besøgsvenner, men så kom det der med maden der, for Tom han sagde, for fanden, jamen det smider jeg bare ind i mikroovnen, når han er gået, og så varmer det op igen, og så spiser jeg, ikke? Men så var altså Tom siger, jamen der er lavet det der med spisevenner, så siger det prøver vi sgu da det.
Og det går ganske udmærket, og vi har meget sjov ud af det, fordi vi laver det så til, at så får han jo så ingen varm mad derhjemme, vel, men det får han så her hos mig, ikke? Ja. Og så, jamen, det kører. Ja. Simpelthen bare. Det var lidt om en spiseven. Så har vi en pjece her med Bliv frivillig, gå turven. Og det kan være både med og uden kørestol. Goddag, jeg hedder Bente Grijo. Jeg er ansat i Ældresagen, og jeg er koordinator for kørestolsgrupperne, som vi har 32 af her i kommunen. Og Ældresagen gør en stor indsats for at få flere kørestolsgrupper. Vi kan bruge mange flere. Og vi kan bruge mange flere folk, som har tid til at ofre en dag om ugen. For det er kun en dag om ugen. Det kan næsten hvem som helst få tid til, ikke? Og så er det en times tid. Og det er virkelig noget, som de gamle er utrolig glade for. Det var dejligt, for Inge og jeg, vi snakker dejligt sammen, når vi kører. Ja, det gør vi i hvert fald. Vi kører meget ofte over i parken derovre, fordi Inge ser ikke så godt. Så der er ingen grund til at køre op i byen. Der er også alt for meget larm af biler og så videre. Når vi så kører over i parken herovre ude i villaområdet, så kan vi snakke sammen om alt muligt mærkeligt, og det er alt, der bliver vendt, lige fra borgmesteren og ned til den mindste person her i kommunen. Og vores familie bliver vendt lidt, og alt muligt mærkeligt snakker vi om. Og det er rigtig hyggeligt. Bestemt glæder mig da hver eneste uge. Det gør jeg da helt sikkert. Og han kommer altid til tiden. Ja. Faktisk din gangstid, og det er mere alt efter, hvad vores fotograf han mener. Okay. Det var lidt om vores Bliv frivillig, gå turven. Og her har vi en pjece om læsevenner. Og så har jeg i et par år haft lyst til at læse op for andre også. Og hvem skulle så være mine tilhører? Jamen det skulle være plejecentrene, fandt jeg ud af. Og jeg har læst en hel del historier af de her gamle otabøger, som min mand fik, da han var dreng. Og der er jo mange forskellige små ting. Det er om fugle og om dyr. Så i dag der er vi nået til at skal høre om fuglekongen. Det er jo Europas mindste fugl. Den vejer kun 9 gram. Der var stor opstandelse i den lille fuglekongefamilie. Deres reder blev opdaget af de værste, som overhovedet kunne opdage den, nemlig menneskene. Det er da også for galt, at man ikke kan være i fred nogen steder, sagde fatter, og rejste fjerne på hovedet, så hans guldkrone skinnede. Jeg har brugt hele 14 dage til at finde dette sted, og så bliver man alligevel opdaget. Det er til at blive rasende over. Og bare jeg nu vidste, hvad vi skulle gøre. Skal vi flytte, eller skal vi blive boende og vise, at vi ikke er det mindste bange for sådan nogle toben? Det var lidt om læsevenner. Hvis det nu er, at du kan lide at synge, så har vi jo også seniorkoret. Det er for alting klippes ned. Der beskæres i buskasser og budgetter. Slut med fordomsfede følsomhed. Vi begynder at træne til skeletter. Jeg bliver 5 år ældre ved hvert indgreb i min bog. Men når forsolen skinner, bliver jeg Og der er der lidt at kigge på her så. Ja. Og hvis der er noget, der har interesse, så kan du lige komme op på kontoret. Du kan udfylde en, og så skal vi nok sørge for, at så går det at du bliver ringet op, så du kan høre mere om det. Det lyder rigtig godt. Ja. Ja, men jeg siger mange tak. Så kom det af med, det er dødssygt det der. Det ser vi spændende. Jamen, så må du jo komme... Ja, du skulle have lagt noget på,